Hej YouTube, det er Nino her. Vi sidder lige og spiller lidt skydespil med mine venner her. Dag. Han tager sig dag. Ja, jeg har mørkt stemme. Vi har ikke lige lyst til at sige vores rigtige navne. Men vi har tænkt os at lave en lille let's play her. Og det her hold kan være så for USA. Det andet hold kan være for russer. Russer. Ja. Det glider let på tungen. Vi skal ikke tage af bagstorien. Nå. Så døde han. Ja, en russer. Ej, en russer. Men jeg synes, I skal se den her første afsnit af Let's Play, ikke? Lidt sikkert kommer... der spiller vi lidt multiplayer det spil her. Jeg ved ikke, skal det bare være med i Let's Play, eller skal det være en ny Let's Play? Det ved jeg ikke. Vi siger bare, det kommer med i Let's Play. Der. Piu! Fuck, man. Fuck, man. Ej, Oj. lad være. Okay. Nå. Ja, men altså... Første afsnit her er ikke så lang, så vi ses YouTube. Merry Hej. Christmas! Sig hej til YouTube. Hej.